Teksten, som vi i dag skal være sammen om, det er fra Lukas evangeliet kapitel 11. Og vi vil rejse og høre de ord i Jesu navn. Det er fra vers 14 til vers 28. En gang var han ved at uddrive en dæmon, som var stum. Da dæmonen var faret ud, begyndte den stumme at tale, og folkeskarne undrede sig. Men nogen af dem sagde, det er ved dæmonernes fyrste, Beelzebul, han uddriver dæmonerne. Andre ville sætte ham på prøve og krævede tegn fra himlen af ham. Men da Jesus kendte deres tanker, sagde han til dem, et hvert rige i splid med sig selv lægges øde, og hus falder over hus. Hvis nu også Satan er kommet i splid med sig selv, hvordan kan hans rige så bestå? I siger jo, at jeg uddriver dæmonerne ved Beelzebul. Men hvis jeg driver dæmonerne ud ved Beelzebul, hvem uddriver så jeres egne folk dem? Derfor skal de være jeres dommere. Men hvis det er ved Guds finger, jeg driver dæmonerne ud, så er Guds rige jo kommet til jer. Når en stærk mand fuldt bevæbnet vogter sin gård, kan hans egen dele være i fred. Men kommer der en, der er stærkere og overvinder ham, tager han straks alle de våben, som den anden havde sat sin lid til, og fordeler byttet. Den, der ikke er med mig, er imod mig, og den, der ikke samler med mig, spreder. Når den urene ånd er drevet ud af et menneske, flakker den om i øde egne og søger hvile med en uden at finde den. Så siger den, jeg vil vende tilbage til mit hus, som jeg er drevet ud af, og når den kommer og finder det farvet og pyntet, kom, finder den det farvet og brydet. Så går den ud og tager 7 andre ånder med, værre end den selv, og de kommer og flytter ind der, og det sidste bliver værre for det menneske end det første. Mens han sagde det, var der en kvinde i skaren, der råbte, saligt er det moderliv, som bar dig, og de bryster, du diede. Men han svarede, ja vist, salig er de, som hører Guds ord og bevarer det. Amen. Lad os bede sammen. Jesus, vil du i dag vise os, hvem der har magten? Vi beder dig om, at du må være den, der har magten i vores liv. Så beder dig om, at du nu vil give os ro, så vi hører, hvad du vil sige. Og så beder dig om, at du vil give os dit levende ord til os, så vi tager imod det. Vil du være nær nu, Jesus, med din ånd, og åbne dit ord for os. Amen. Det handler om magt. Det handler om, hvem der bestemmer de ord, vi har hørt af Jesus i dag. Og så handler det om at se virkeligheden. Og det handler ikke bare om virkeligheden på Jesu tid. Det handler om virkeligheden for os i dag. I den tidlige kristenhed, der havde man ofte dåb, påske, lørdag. Og så var fasten sådan forberedelsestiden til dåben. Og jeg har læst mig til, at den her prædiketekst er fra den tid, hvor der ligesom bliver sat spot på, det er den virkelighed, du kommer til at være i, når du bliver døbt. Der er en virkelighed af en anden verden, en åndeverden, som vil noget ondt. De salmer, vi sang i dag. Den mørke nat forgangen er. O hoved højt forhånet om Jesu lidelse og sejr. Hvor Gud han er så fast en borg. Det handler om, hvem der bestemmer. Tekstafsnittet i dag, det er sådan delt ind i 4 dele. Vi kommer ikke til at følge de 4 dele sådan på den måde, men bare for lige at riste op. Det første kan man måske sætte overskriften over, Jesus bestemmer. Jesus uddriver en dæmon.
Og så kommer der en diskussion om Jesu magt og myndighed hos folkeskaren. Så er der et afsnit, som man kunne sætte overskrift over, at Guds rige er kommet nær. Jesus tilbageviser den her skarpe anklage, som han har fået lige før, med at det er ved hjælp af Beelzebul, han uddriver de onde ånder. Og så peger han på den der manglende logik i det argument, fordi hvor skulle de jødiske dæmoner uddrivere så have deres magt og myndighed fra på den tid? Stod de også så i ledtog med Beelzebul? Nej. Den eneste rigtige forklaring på det, der er sket, det er, at Guds rige i Jesus er kommet nær. Så kommer der sådan en advarsel fra Jesus med ånden, der er faret ud, og så bliver huset faret og brydet. Jesus befrier ikke bare. Jesus vil også fylde. Og hvis han ikke får lov at fylde, så er der en anden, der fylder op. Og det er Satan. Og til sidst om Guds ords betydning. Salig er de, som hører Guds ord og bevarer det. Vi skal fokusere på tre overskrifter fra dagens tekst. Det første er, at Satan vil sætte dagsordenen. Han vil bestemme. Satan findes. Det gør de underånder også. Men de vil helst holde sig skjult. Det er en af Satans bedste forklædninger. Det er farligt at undervurdere Satan. Han er faktisk farligst, når han bliver undervurderet. C.S. Lewis har sagt i forud til både bogen Fra Helvedes Blækhus, at der er to lige store, men absolut modsatte vildfarelser, vi mennesker kan have, hvad angår djævle. Den ene er at lade være med at tro, at de eksisterer. Den anden er at have en overdreven og usund interesse for dem. Satan er farligst, hvis du glemmer ham. Vi bruger ordet Satan og djævlen sådan lidt i flæng. Satan betyder modstander, og djævlen betyder egentlig anklager, eller i virkeligheden, så betyder ordet som en, der stiller sig mellem to for at skille dem ad. Og det er det, djævlen vil. Han vil ind mellem mig og Jesus, og så vil han skille os af. Og hvis han kan gøre det i stilhed, fordi han kan arbejde i det skjulte, så er han farligst. Der er en åndeverden. Satan findes, og det gør hans ånde her også. Og der var ikke nogen tvivl om på Jesu tid, at den person, som Jesus drev en ond ånd ud af, var besat af en ond ånd. Det var der ikke nogen, der stillede spørgsmålstegn ved. Det kan godt ske, at mange i dag vil prøve at bortforklare det med alt muligt andet. Og hvis det sådan kan forklares på en anden måde end åndeligt, så er det ligesom det, der får lov at være der. Ligesom hvis man kan forklare Gud på en anden måde, så er det sådan, det er, og så får man skrevet Gud ud af ligningen og ud af livet. Men Satan er en virkelighed, og det er de onde ånder også. Og når vi i dag læser den her beretning, så er det jo fordi, at den er givet til os, for at vi skal læse den, og for at vi skal lære, at de onde ånder findes, og at Satan findes, og at han vil noget, han vil have magt. Jo mere stille, jo bedre. Jo mere Satan kan operere i det skjulte, jo sværere har vi ved at få øje på ham. Og det han allerhelst vil, det er, at han lige så stille kan få lov at komme ind mellem mig og Jesus,
og så få mig trukket væk fra ham. Det er det, Satan vil. En af de måder at gøre det på, det er at overbevise os om, prøve at overbevise os om, at det er ikke så vigtigt, det med Jesus. Det kan være fint at have sammen som en god ven, men det er ikke så vigtigt. Det er heller ikke så vigtigt med Bibelen. Hvis du får træt til at læse i den, så lad være. Det er heller ikke så vigtigt, at noget er synd. Det med synd, det er jo sådan et gammeldags begreb. Det er ikke så vigtigt. Nej, vi skal jo hellere give plads til alt det andet, til mangfoldigheden. Og så skal vi endelig sørge for, at det ikke er Bibelen, som sådan sætter rammerne for, hvad livet kan rumme. Det er det, Satan prøver at få ind. Og det er det, som i den grad er tidens tale. Til sidst, så ignoreres Jesus. Men det opdages ikke, for det er sket lige så stille over lang tid. Og Satan kommet derind, hvor han gerne vil. Og så vil han forsvare det, som er hans. Det er dagens første lignelse af Jesus. Ja, det er faktisk den anden. For først så siger han det der med huset, der kom i splid med sig selv. Men når en stærk mand fuldt bevæbnet vogter sin gård, kan hans ejendele være i fred. Det er Satan, der passer på sine ejendele. For Satan mener, at mennesker er hans ejendom. Han har jo lukket os væk fra Gud. Han fik jo sagt et mund, Gud har sagt. Det lykkedes ham at sige det. Og lykkedes ham at få det rodfæstet så grundigt i vores liv, at vi stiller det samme spørgsmål, som slangen sagde til Eva dengang, mon Gud virkelig har sagt. Mener han det så alvorligt? Og det spørgsmål, det bliver han ved med at stille igen og igen. Gud mener det ikke så alvorligt. Guds bud er jo bare Guds forslag. Du skal jo selv bestemme dit eget liv. Du skal jo selv være Gud i dit eget liv. Gør som det passer dig. Gud tager det ikke så af nøje. Og hvis Satan får os overbevist om det, så har han os. Så er vi hans. Og så vil han kæmpe. Og han vil kæmpe fuldt bevæbnet, for vi er hans ejendom. Men der er en anden, som sætter dagsordenen end Satan. Det er Jesus. Og denne lignelse, som Jesus fortæller, den handler ikke bare om Satans magt. Den handler om Jesu magt. Og Jesus sejr over Satan, den er endegyldig og sikker. Den stærkeste, det er Gud. Og Gud brød ind hos den stærke på korset. Sejren blev vundet på korset. Den dag, der så ud som et nederlag for Jesus og for Gud, han hang der, pint, pisket, tornekronet, afklædt, navlet til et kors, og med en hån på skiltet over hans hoved, dette er jødernes konge. Lignede det en sejr? Men det var det. Det var verdenshistoriens største sejr. Som Paulus skriver det i Kolossenserbrevet kapitel 2. Han slettede vores gældsbevis med alle dets bestemmelser imod os. Han fjernede det ved at navle det til korset. Han afvæbnede magterne og myndighederne, stillede dem offentligt til skue og førte dem i sit triumftog i Kristus. Det var en sejr. Og Satan
Gud brød ind hos Satan og afvæbnede ham. Jeg kan kun blive en kristen ved, at Gud bryder ind hos den stærke. Det er Gud, der skal tage fat. Hvis ikke Jesus tager fat i mig og flytter mig fra Satans rige til hans rige, så kan jeg ikke selv vælge at gøre det. Jesus har vundet. Og uden ham så står vi og er og bliver med ryggen til Gud og Satans ejendom. Men Jesus vil have mig ud af det. Han bryder ind. Og bliver hos Jesus vil holde mig ved hans ord. Der vil han have mig. Han vil ind i mit liv, ind i dit liv, fylde der. Vær den, der bestemmer. Hvis man lige kigger på teksten i Lukas evangeliet kapitel 11, så er der før det afsnit, som vi har læst sammen, der er det, at disciplene beder Jesus om at lære dem at bede. Og så lærer Jesus dem fader vor. Og så siger Jesus noget om bønhørelse. Så Jesus underviser dem om bøn. Og efter det afsnit, det var sådan slutningen af det afsnit, vi læste, det handlede om at bevare Guds ord. Hør Guds ord og bevare det. Og ind i den ramme, der er den tekst om Satans magt. Om hvor vigtigt det er, at det er Jesus, der får lov at flytte ind i det tomme hus. Og det er den stærkeste, der bryder ind. Og det er Gud. Ind mellem bønnen og ordet, der viser Jesus os den virkelighed, som er så vigtig for, at vi holder os til bøn og ordet. Nogle gange så er det vigtigt at lægge mærke til, hvad der er for nogle ord, Jesus bruger, når han siger forskellige ting i det, han underviser om. Han har sådan en sjov formulering, som jeg ikke ved, om man har lagt mærke til. Men hvis det er ved Guds finger, at jeg kommer og at jeg driver dæmonerne ud, så er Guds rige kommet til jer. Hvad er det, Jesus vil have sine tilhører til at høre i den her sammenhæng? Det faktiske citat fra 2. Mosebog, kapitel 8, og det er vers 15, det står som også som krydshenvisning under, det er, hvor Jesus, eller hvor Moses står i den situation, at Gud sender de her plager over egypterne for at få israelitterne ud af Egypten. Og i den sammenhæng, der står Moses jo så foran egypternes troldmænd, som skal prøve at gøre det samme. Men så sker der det ved den tredje plage, hvor der kommer myg. De to første plager, der kunne Egyptens åndemaner gøre det samme, som det Moses sagde, Gud gjorde. Men da det kom til myggene, så kunne de ikke mere. Og så er det, de siger til farao, det er Guds finger. 2. Mosebog, kapitel 8, vers 15. Så er Guds finger jo kommet til jer. Hvad vil Jesus af tilhørende, de hører? Nu skal I lige passe på, at I ikke gør jer hårdere som farao. Fordi hans åndemaner sagde til ham, pas lige på, det er Gud, der er på spil her. Der er noget, der er større end dig. Men far gjorde sig hård. Hvis det er Guds finger, at jeg uddriver dæmonerne, så er Guds rige kommet til jer.
Vælg mellem mig, Jesus, og den onde. Enten lader du mig få plads, eller også må du forhærde dig ligesom farve. Enten er det mig, der bestemmer, eller også er det Satan. Det er det, Jesus siger her. Jeg ved ikke, om I lader mærke til i den tekst, vi hørte fra 5. Mos bog, før i gudstjenesten, kapitel 18, vers 9-15, hvor Gud siger, I må ikke ligne dem, der er i landet. Dem, der lader deres sønner og døtre gå gennem ild, dem, der lytter til åndemaner og sådan nogle ting, det har jeg ikke givet jer lov til, siger han. Og så slutter det, eller det er sådan Satan og dens åndeherre i alle mulige afskygninger, som Gud siger til israelitterne, det må I ikke gøre, I må ikke følge dem. Men så siger han til sidst der i vers 15, Herren din Gud vil af din midte lade en profet som mig fremstå for dig, en af dine egne, ham skal I adlyde. Her står vi med en dæmonuddrivelse, og Guds finger, som er Gud. Og så står ham her, som Moses talte om i 5. Mosebog, kapitel 18. Ham, der skulle fremstå, en af dine egne. Ham skal I adlyde. Nu står Jesus der og siger til folkeskaren der, det er mig, I skal adlyde. Det er mig, der er den profet, Moses talte om, fordi jeg nu er Guds finger kommet til jer. Det er så vigtigt for os at lytte til Jesus i dag. Der er sådan et domsbudskab og en advarsel i Lukas evangelie kapitel 11, som vi har læst sammen. Satan er dømt, men det er dem, der bliver hos Satan også. Fordi Jesus siger netop, den der ikke er med mig, er imod mig. Den der ikke samler med mig, spreder. Jesus bryder ind og vil sætte fri, men han kan ikke tvinge nogen fri. Men der kommer en, der er stærkere og overvinder. Gud kom. Gud blev menneske i dyb fattigdom. Jesus blev naglet til et kors i dybeste ydmyghed for at bryde ind i den stærke sus og tage hans våben fra ham, som vi så i Kolossenserbrevet kapitel 2. Om ham, der var stærkere ved at lade sig klynge op på et kors, han opstod igen fra døden og viste endegyldigt, at det var ham, der bestemte. Ikke døden, ikke Satan. Og en dag, så ser vi det synligt for alle. Og så kan Satan ikke længere operere i det skjulte. Så er der en, der bestemmer. Det var ham, der brød ind. Den dag er det vigtigt, du er med Jesus. Ikke imod. Samler med ham. Ikke spreder. Og hvem du skal give rum til, det er nu. Det bliver afgjort. Det her livet, det er ikke den dag, Jesus kommer igen. Jesus satte dagsordenen dengang, den dag, da han uddrev den onde ånd af en kvinde eller en mand, og satte vedkommende fri. Jesus sætter også dagsordenen i dag. Tiden op mod påsken, den er også sådan en synderkendelsens tid. En tid, hvor jeg ser, hvem jeg virkelig er, at jeg har brug for Jesus. At jeg ser, at jeg har brug for Jesus, når jeg ser, hvor stor magt Satan egentlig har. Hvor farlig han er. Det der med at lirke sig ind
mellem mig og Jesus? Var han ekspert i det? Og Jesus vil bruge den her beretning og de her lignelser til at vise os, at vi har brug for ham. Og når Jesus viser mig det, så kan det godt være, at noget af det, han viser mig, det er alle de steder, hvor Satan har forsøgt at sætte sine små dagsordner ind mellem mig og ham. Jesus vil have mig til ham. Han har brudt ind hos Satan og vundet over Satan selv ved at blive straffet i stedet for mig. Og så er der den sidste lignelse, som Jesus fortæller i dag. Der, hvor der bliver tomt og brydet. Der må fyldes ud med Jesus. Ellers så flytter Satan ind. For han betragter mig stadig dig og mig som sin ejendom. Og det bliver han ved med. Når Jesus i den anden lignelse beskriver det her tomme hus, der er farvet og prydet, hvad er det så Jesus vil adressere? Det er som om, at Jesus han siger, her er en, der prøver at være pæn, men som ikke vil Jesus. En, der prøver at være pæn, men som ikke vil Jesus. Og hvem kommer til at reagere der? Det gør den stærke. Det er Satan. For Jesus, han er blevet ignoreret lige så stille. Har du brug for Jesus mere? Har jeg brug for Jesus mere? Eller er det det der pæne hus, der er prydet, hvor Satan har fået lov at få sine små dagsordner ind, som gør, at Jesus bliver ignoreret? Og så har jeg glemt ham. Der er kun to muligheder. Enten med mig, eller imod mig, siger Jesus. Derfor så er den her søndags tekst også en refleksion over det, der kan starte godt, men ende med frafald. For Jesus befrier ikke bare, han vil også fylde, og får han ikke lov at fylde, så kommer Satan ind igen. Der er ikke nogen mellemvej. Og Satan vil gerne have det til at se anderledes ud. Han synes egentlig, det er ganske fint, hvis du synes, du har et pænt hus, der er ryddet og prydet. Hvor jeg kan få lov at sætte sine små dagsordner. Der er et, jeg har mange yndlingsvers i Bibelen. Jeg har nogle få yndlingskapitler. Et af dem, det er Romerbrevet kapitel 6. Jeg plejer at kalde det, vi ved kapitlet. Fordi Paulus han sådan flere steder siger, der er noget vi ved. Og der vil jeg gerne lige læse lidt fra. Romerbrevet kapitel 6, vers 6-7. Vi ved, at vores gamle menneske er blevet korsfæstet med ham, for at det legeme, som ligger under for synden, skulle tilintetgøres, så vi ikke mere trælle for synden. Den, der er død, er jo frigjort fra synden. Vi er døde med ham, da den stærkeste brød ind. Så lever vi med ham. Det er den stærkeste, der stadfester sin magt, læser jeg fra vers 8-10. Men er vi døde med Kristus, så tror vi, at vi også skal leve med ham. Og vi ved, at Kristus er opstået fra de døde og ikke mere dør. Døden er ikke haver ham mere. For den død, han døde, døde han fra synden en gang for alle. Det liv, han lever, lever han for Gud. Og derfor, som en konklusion på den stærkeste magtdemonstration på korset, så siger Paulus i vers 11, konklusionen, sådan skal I også
se på jer selv. I er døde for synden, men levende for Gud i Kristus Jesus. Det sidste, Jesus siger, det er det med salige de, som hører Guds ord og bevarer det. Jeg kan kun blive en kristen ved, at den stærkeste bryder ind. Og det har han gjort. Og jeg bliver kun ved ham ved at holde mig til hans ord. Ved at han får lov at fylde. For er der tomt og ryddet, så flytter Satan ind igen. I sætningen bevarer Guds ord, der står egentlig bevogte det. Slå ring om det. Pas på det. Så er der ikke nogen, der kan tage det fra os. Og så sagde Jesus, salig er den, som hører Guds ord og bevarer det. Hvad er det nu definitionen på salig er? Hvis du slår op i Matteus evangeliet kapitel 5, bjergprædiken, så starter det med, at Jesus siger, salig er de fattige i ånden, for himmeriget er deres. Hvad har den salige i fattige i ånden, den salige, som er fattig i ånden, gjort for at få fat i himmelen? Ingenting. Det er givet. Det er Gud, der har givet det. Den fattige i ånden er gået konkurs med sit eget, men han har fået himmelen. At den fattige i ånden er salig, det er Guds. Når jeg støder på ordet salig, så vender jeg tit tilbage til det. Salig er de, som hører Guds ord og bevogter det. For Guds ord giver dig friheden. Det er der, den stærkeste siger, kom til mig, du er fri. For jeg elsker dig, og jeg har købt dig med mig selv. Lad os bede. Kære Jesus, tak for din sejr på korset. Tak, at du har købt os. Tak, at du har sat os fri til at tilhøre dig. Hold os fast hos dig. Bevar dit ord i os. Og når Satan kommer og anklager os, så beder vi dig om, at du vil vise os, at vi er dine. Købt af dig. Til dig og som din ejendom. Amen. Lad os rejse os og med apostlen tilønske hinanden, at vor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab må være med os alle. Amen.